at vi landede i Koh Samui, eller på Koh Samui, altså. Og der er seriøst, ærligt, der er kun én landingsbane her. Og så bliver man bare kørt hen i sådan små vogne der. Ligner det Tivoli. Og så er vi sgu i en lufthavn nu. Kæft, hvor det bedre der. Det havde været sjovt at prøve, men de er mega flot lufthavn. Jeg er indgang til et eller andet hotel, hvor du står der. Ja, det var sjovt at prøve. Lige landet af flyverne og går igennem den der indgang. Og så går man direkte ind til bagagen. Ikke noget andet. Det er det der. Der er et bånd. Ja, det er det. Et bånd. Han må virkelig være godt værd siden, at de engang har væk os og sådan. Nu har vi fået alt vores bagage. Vi venter lige på Nokke, selvfølgelig. Det er fandme en lille lufthavn, det her. Så er vi på Koh Samui og på vej hen til vores Airbnb. Vi har spottet den første hund. Og jeg har hundemad med. Og kattemad. Så er vi her. Hej YouTube, velkommen til den her video. I dag er vi taget til Koh Samui. Det bliver fucking fedt. Her er mega pænt, og det er... Du er så fucking dårlig. Velkommen til den her video. Vi er lige nu landet på Koh Samui. Vi fløj fra Phuket til Koh Samui. Og vi er landet i en mega lille lufthavn. Vi lige tjekker ind i vores villa, så jeg tænker, I skal hoppe kastet direkte ud i det. Så følg med her og se, når vi præsenterer villaen. Hvad så? Vores villa er på... Koh Samui! Velkommen ind, vi er lige ankommet. Tag lige skoene af, tak. Fuck, det er lige meget. Det er lige meget. Vi er ankommet, og det er en lækker, lækker villa igen. Lille bade. Der er håndvask. Det er det, vores køkken-anrum. Her er køkken. Det er her, hvor tyrker er. Så står der mad til mig, der skal spise sammen som ham i 3 dage. Jeg glæder mig. Jeg kan slet ikke lave mad. Det er fantastisk. Køleskab, det hele. Der er alt, hvad du skal bruge. Og ret moderne, faktisk. Ja, vi sover i sofaen, hvor Anne hun ligger og sover. Ja. Lige sidst, hun er op siden klokken 6. Ja, det er uvandt for mig. Vi plejer at stå op meget sent. Nu plejer Anne at være på vej hjem fra byen. Det er en sæk. Stort bad. Det er vores crib her, du ved, kongesuiten, som vi kalder det. Bare kort sagt, vi har vores lækre seng her. Men det bedste, det ligger ligesom herude. Det er jo nærmest en villa i sig selv herude. Kæft, det er stort bad egentlig. Sindssygt, det havde jeg ikke lagt mærke til. 2 skrivebord, hvis jeg nu er træt af arbejde herovre, så kan jeg gå derovre og arbejde. Hej. Uff, prøv at mærke den her temperatur. Det er andet mit værelse herude. Sindssygt terrasse. Den er da stor. Altså, hvor ses alt. Vi kommer til at stå hver morgen og bare tænke, sikkert over dejligt liv, vil jeg være. Nedenunder, der er det fedeste nemlig. Hele grunden til, at vi har valgt stedet. Der er noget plads her, det manglede faktisk i den sidste villa. Der var der en lille pool, men vi brugte den ikke, fordi man ikke sådan ligesom kunne gå rundt her. Her har vi både grill, vi har et spisebord, så alle kan lave mad. Og vi har en pool. Hvad er chancen for, at du hopper i? 10, 3, 2, 1, 7. Rebound. Ja, så kom. 3, 2, 1, 6. 4. Ej! Ærgerligt. Her i. Der kommer vi til at bade. Jeg skal ud og fodre en masse hunde om 2 dage, og jeg glæder mig pisse meget. Og grunden til, at vi er taget her til Koh Samui, det er fordi, nu har vi været i Phuket, oplevet det. Vi har set Fifi, Pippi. Nu er det tid til, at vi skal se Koh Samui, som faktisk er den anden største ø på hele Thailand. Fun fact, øen er mindre end Mors, det er den ø, jeg kommer fra. På Mors bor der 21.000, her bor der 67.000. Så det er faktisk en relativt stor ø. Den er 267 kvadratmeter, tror jeg. Mors er 388. Det er kilometer. Kilometer. Ja, den er i hvert fald relativt stor, så der er masser af ting at udforske. Vi skal lave nogle spændende ting her. Blandt andet skal vi se nogle hunde meget snart, som bliver til en vanvittig god vlog. Det glæder alle sig sindssygt meget til. Så jeg håber, I vil følge med i den her vlog, og så følge med, når vi er her på Koh Samui. Husk at hoppe ned her, og så trykke like og subscribe. Vi bliver sindssygt glade, for vi lige rundet 17.000 subscribers, så vil vi rigtig, rigtig stolte over. Så lad os ramme 20.000 sammen. Nu vil vi til at tjekke Koh Samui ud. Så har vi fået vores scooter. Rund. Du lyder som en høn. Høn? Ja. No. This is crazy frog. Ej, hvor ser du flot ud med den hjelm på! Lyden har det ekstra hoved! Han har fået det røde lyn, og vi har fået det gule lyn. Okay. Det er simpelthen så rart her i Thailand, at når man vil have en scooter, så er det altså tit, de leverer den til en. Så man skriver bare til et nummer, og så kommer der en scooter. Det er luksus. Yes. For satan, Bobby. Nu skal vi op og se en eller anden sten. Overlap stone. Det var lige her, mig og Nikolaj, vi var ude. Den var lige lidt længere hen derhen. Og vi gav alle hundene mad. Jeg har da lavet hårdt. Ej, der er mange kokosnødder, hva'? Ej, jeg bliver pis bange. Prøv at gå det ud. Ej, skat. Det er lidt nøjeren. Kom, skat. Det er fucking nøjeren. Det er godt nok lidt nøjeren, når jeg går her. Er du bange? Ja. Vi griller. Det er luksus. Det smager så dejligt.
Vi har fået majs, kolber, hvidløg... Hvidløgsmør, kød... Tykker putter ketchup om på hans lækre bøf. Der må da være et eller to shabab derude, der er enige med mig, at man sagtens skal putte det om, så er det en dejlig. Og så steger han det ekstra. Plus han siger, han putter ketchup i hans shawarma. En ægte bro ved, at man godt kan putte shawarma og ketchup sammen. Må jeg spørge noget? Ja. Putter du ketchup over pizza? Det gør du, skal. Det gør jeg faktisk. Gør du det? Når vi laver hjemmelavet pizza. Jeg skal da have hjelmen på. Vi er på vej ud at spise nu, og Nikolaj han kører sådan 3 dage, hvor han spiser ligesom tyrker. Det kan I se på hans egen YouTube-kanal. Men så har vi fundet en mega flot og lækker restaurant, som vi skal ud og spise på nu, og jeg glæder mig mega meget. Vi har nu kørt op ad nogle sindssygt dejlige bakker, og det er fordi, vi er kommet til en restaurant, hvor det jo nærmest er, der hedder The Jungle Club, som ligger helt op her i junglen, skulle man nærmest sige. Nu skal vi ind og have noget lækker mad. Hold op. Hold da kæft. Godt fund, så. Det her, det er jo sindssygt. Hold da. Jeg er lige blevet stukket af en bi. Der var en bi, der blev ved med at sidde på mig, og så sidst sparkede jeg væk, og lige pludselig sagde jeg, sagde det bare, og nu har han lige stukket mig. Jeg ved ikke, om jeg fornemmer det lige her. Så hende der tjeneren, hun skulle lige på arbejde, hun fik lige lov til at tage den ruden ud, eller hvad den bliver kaldt. Ikke så slemt. Anne, hun er så bange for at blive stukket bier, det gør ikke sundt. Så har vi været ude at spise, og den eneste grund til, vi er her, det er fordi Sara skal have et billede. Har du fået dit billede? Jeg tror, du har fået nok. Har du fået billede? Ja. Vi er nu kommet til et vanvittigt flot sted. Vanvittigt? Ah, det var sjovt, det var sjovt. Vi er på vej op til et vandfald. Det hedder Naumang Waterfall. Vi har taget tøj med, så vi kan bade. Og sidste gang Sara og Tyrker, de var her, så kom de faktisk... Eller var det, det var ikke her, var det det? Det var rundt omkring Phuket, der var de over ved et vandfald, men vandfald de kommer over i perioder, alt efter om der har regnet osv. Så de gik faktisk forgæves, så det er også første gang, de har set rigtig vandfald, og jeg glæder mig, og jeg håber, vi kan bade i det. Og her er der ikke krokodiller. Jeg sværger, det er hårdt. Vi skal selvfølgelig gå op til vandfaldet, og der er et godt stykke. Hvad sidder du med der, min vej? Bitte ven. Og sige. Nej, Anne, nej. Han må jeg gerne møs. Jeg er droppet. Hvad er det der? Det er Anne. Anne. Ej, de er så søde, jeg forstår det slet ikke, hvad de filmer med. Anne. Ting der er med Thailand, eller feriesteder faktisk generelt, men rigtig mange steder indtil videre, vi har set hernede i Thailand, det er, at man kan se, at engang har der været kæmpe ambitioner for rigtig mange steder i forhold til hoteller, aktiviteter og alt som generelt. Og det her det er et rigtig godt eksempel på det, fordi på vej op til det her vandfald, der er nogen engang, der har tænkt, hold nu op, vi skal bare lave kæmpe attraktioner for turister. Derfor har man bygget vandrutsbaner rundt ned i sådan nogle her små huller, der ligger også de to rutsbaner herovre bagved. Men nu er der jo ingenting. Vandrutsbaner er der stadigvæk, der er ikke vand i. Og at det vand, man skulle ind i, det er også bare sådan en klam sumpvandagtig. Det er simpelthen fordi, at folk de satte sig og håber på, at turisterne de kommer, når man bygger sådan her. Men man kan jo altid forudse kriser, som blandt andet corona, som har gjort, at der er rigtig, rigtig mange hoteller, aktivitetsparker osv., der simpelthen bare går nedenom eller har halvt åben. Folk har ikke råd til at holde det kørende, og det er sgu bare sørgeligt, når man er sådan steder. Fordi det fedeste, det havde jo bare været, hvis alt bare var åben, og man bare kunne se, okay, det her det er simpelthen bare god forretning, og det er sjovt at være i. Det er både træls for turisterne, men det er også træls for dem, der ejer det. Det er lidt sørgeligt, men en ting, man altid kan regne med, det er naturen. Og lige nu er vi på vej op til et naturligt vandfald, og det glæder vi os sindssygt meget til, og det bliver så smukt, håber jeg. Se, der er ikke nogen mennesker. Det er simpelthen utroligt. Altså, jeg glæder ikke, det er dejligt nok, der er ikke nogen, der er i vejen, men altså, bare lidt underligt. Hold da kæft, en tur op. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg er helt fucking færdig. Hold nu kæft, en tur op, og nu er vi kommet frem. Det var fandme flot, men nu skal vi ned ad den lange bakke. 1 week later. Nu skal vi noget spændende snart. Hvor skal vi hen? Vi skal til Bangkok. Hvorfor? Og, jamen det er fordi, vi skal til, fra Bangkok til Bali. Ja. Vi skal fra Koh Samui nu. Faktisk lidt sjovt, fordi tidligere... Men Tyrker skulle jo have bestilt flybilletter til os, og så Nikolaj går bare sådan helt tilfældigvis lige igennem, hvad vi skylder for Airbnb og flybilletter. Og så siger Nikolaj til Tyrker, nå, hvad skylder vi for flybilletter? Så kigger Tyrker bare sådan, tager lidt lang tid og sådan, og så kigger på ham og siger, har du ikke bestilt flybilletter til os? Så siger han, nej, det troede han, at vi selv havde gjort. Rent tilfældigt, vi lige nåede at se, at vi faktisk ikke havde nogen flybilletter, og vi skulle flyve om 3 timer. Lettere hvad? Kommunikationsfejl. Kunne I ikke se, vi har stået i lufthavnen uden flybilletter? Ja. Thank you. Oh, det var da dejligt. Det var lidt køligt herinde. Luksustaxi, det her. Ja. Jeg var på party og min ven. Prøv at se op. Ja. Det er first class. Så er vi her sgu. Verdens mindste lufthavn.
Hvor kæft hvor den bedte den her lufthavn. Det er ligesom bare at være i Legoland eller. Så når man er tjekket ind her i lufthavnen, så er min bagage op på bunden. Så skal man åbenbart vente i 5 minutter på, at ens bagage det er blevet kørt igennem. Og hvis det så bliver stillet på sådan en skærm, I kan se herovre, så må man ikke gå videre. Men efter 5 minutter, så må man gerne gå videre hen til gaten. Nok fordi de har kørt den igennem en eller anden x-ray eller sådan noget. Og så er der et eller andet, der skal tjekkes derinde. Så man kan stå her og vente i 5 minutter. Hvis ens bagage så forhåbentlig ikke kommer op på skærmen, så må man gå videre. Kom op, så skal man lige tjekkes. Det er altså lidt underligt der. Nu kommer vores taster op. Det kan se lidt der. Det var simpelthen bare fordi, jeg havde lavet mine batterier til dronen hver i tasken. Så det må jeg tage op, putte i håndbagagen, og så vil jeg på vej videre nu. Altså, hvad laver du, bror? Hvorfor tager du ikke dronen derop? Sådan er der rejse med danskere. Nu er vi faktisk ved at komme til vejs ende her på Koh Samui, og som vi kan se, står vi i den mest underlige lufthavn nogensinde i verden. Landingsbanen er vitterligt lige derude, og der er ingen tag overhovedet, der kommer ved den. Det er lækkert. Og vi vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Glem ikke at hoppe ned og trykke like og subscribe, og ses vi i næste video, hvor vi tager videre til Bali!